Hej og velkommen til 9. afsnit af Mikkel Sommerhakkerier. Serien, hvor jeg skal gå fra at være sådan semi-chubby til at være photoshoot ready. Inden vi kommer for godt i gang med 9. afsnit, så husk at gå ned og like videoen. Husk at subscribe til vores kanal. Det hjælper os sindssygt meget. Husk at gå ned og kommentere, hvad I gerne vil se her på kanalen, eller hvis I bare synes, det er fedt. I dag har jeg Laura med. Vi skal nemlig ud og træne ryg nu her, og hygge og have det pisse godt. Så kommer der formopdatering med pump på efterfølgende. Og så kommer resten af det her afsnit cirka til at handle om mig, der skal opsummere de sidste 8 uger. Med et lille cut, hvor vi tager den slavisk fra uge til uge, hvordan det er gået, og hvordan formen ligesom har rykket sig. Så det var det. Nu skal vi træne. Everything is on me, gon' back it up. Matter what? Told you I'ma do me, why you hating on me? It's not adding up. I do roll like a Mack truck. Country heart, I'ma cop a farm and go act up. Lot of scars, I was cold hearted, now I'm back up. Keep it real, I do this once a month, I don't rap much. Så blev vi færdige med en pissegod overkropstræning, en god gang ryg. Vi kørte også lidt bryst og en lille smule skulder, gør jeg. Jeg lavede kørt mest bare ryg, eller skulder hedder det. Ja. Ja. Jeg spænder op i bicep. Ja, det er lidt stærkt. Jeg kan lige sådan noget der, det er nice. Ej. Det er godt. Yes, jamen der er tid til formupdate med pump på. Og jeg begyndte at få lidt mere veins op her. Op nederst af sækken her. Og det mest var hud, der er tilbage her. Men jeg begynder altid at få 8-pack, når jeg er helt hakket. Så har jeg sådan en lille rille her. Der går lige et par uger endnu, før vi er dernede. Men ellers så synes jeg sgu egentlig, det ser meget fornuftigt ud. Det gør det. Gør det, coach. Vanvittigt. Vanvittigt. Okay. Det var alt fra mig og Laura for denne gang. Det næste, I kommer til at se, det er, at jeg skal gennemgå fra start til nu. Og meget, der er sket der, det bliver nemlig pissegodt. Og så vil Laura også gerne være med. Se. Og vi er tilbage på Papas hjemmekontor sammen med Valias værelse. Vi har lørdag nu, den 1. maj. Og vi skulle snakke om, hvordan jeg har udviklet mig over de sidste 8 uger. Hvordan min krop har udviklet sig, hvor meget jeg har tabt mig. Og så tænker jeg, at vi kigger på udviklingen fra uge til uge. Men lad os lige starte med bælte. Så nu er jeg inde i det sidste bælte, eller hul, i mit bælte. Jeg startede her i hul 3. Og dengang der sad det sådan ret stramt. Det gjorde det så ikke mere. Så har jeg brugt hul 4 et stykke tid. Ja, det er også så løst nu, og så nu er jeg gået over i hul 5, og det er faktisk holdt mine bukser op. Så et eller andet er der sket. Lad os bare køre med det samme. Hvordan er det gået for mig de sidste 8 uger? Altså der det synes jeg egentlig, det er gået fint. Jeg har jo passet min kalorier makroer. Nu har jeg også en erfaring med det, så jeg ved godt, hvordan jeg skal agere i det. Og jeg ved også godt, hvordan jeg skal lægge min kalorier makroer. De første uger, der skulle jeg lige i gang med det her med at track igen, fordi det har ikke gjort, at jeg bare spist og hygge mig. Det også været nyt for mig at logge min træning på samme måde, som jeg har gjort nogle gange. Det bare ikke at gøre, fordi det. Men altså helt overordnet, så synes jeg, det er gået fint. Jeg har spist 3000 kalorier næsten hver dag i de første 7 uger. Så her i uge 8, der har jeg spist 2900 kalorier. Og så finder jeg så ud af i morgen, om vægten den har rykket sådan. Så alt i alt synes jeg egentlig, det er gået rigtig, rigtig godt. Der er nogle perioder, hvor jeg er mere sulten end andre. Og man kan sige, at de dage, hvor jeg ikke laver noget, er de dage, hvor jeg er mest sulten, altså fysisk aktiv. Hvis de dage, hvor vi sidder på speciale fra morgen til aften, der kan jeg godt mærke, at jeg ikke får så meget mad. Sådan relativt meget mad. Det er jo meget mad for nogen, ikke? Der er jo mange, der vil tage på 2900 kalorier. Men det er det, jeg tager mig af. Og det er også det, man skal tage med i regningen, eller med i ligningen her, det er, at der ikke er en one size fits all. Det er, at det bliver, man bliver simpelthen nødt til at regne det ud for den enkelte, altså hvordan den enkelte responderer. Nu er vi heldige med, at 3000 passer på mig, fordi så meget erfaring har vi heldigvis i det her, ikke? At vi er rimelig gode til at beregne lidt mere. Men der er nogen, hvor man laver en beregning, så fuck det hele op. Og man rammer helt ved siden af, og så må man ligesom rette til derfra, ikke? Og det kan man heldigvis gøre op ret hurtigt på et par dage. Men altså, jeg har i hvert fald smidt en god chat kilo nu her de sidste 2 måneder, er det så, når det er 8 uger ved at køre. Jeg tror væk til 1,5 i morgen, det vil sige, at jeg har smidt 5 kilo i alt. Og man kan sige, at min krop har jo været relativt trænet fra start af. Så jeg skulle egentlig bare fjerne det værste lag spæk. Sidste gang, jeg som rigtig kort ned, det var i 2019 til min konkurrence. Og der vejede jeg omkring 84. Der vejede jeg 84, da jeg stod på scenen, ish, og der startede jeg på 91,3 kilo, da jeg begyndte at hakke ned. Og hvis jeg vejer 91 nu her i morgen, så kan vi så sammenligne min startvægt
dengang, og min nuværende vægt nu, så se hvordan min morgenform ser ud. Så kan vi prøve at sammenligne de to, for jeg er ret sikker, hvor der kommer en del mere masse på. Ligesom naturlig atlet, eller som naturlig menneske, og gerne vil bygge muskelmasse, så tager det bare længere tid, og jeg tror umiddelbart, at jeg faktisk har bygget 2-2,5 kilo på siden dengang. Det kan jeg også se fra, når jeg står om morgenen, uden noget som helst, og bare står op og tager billeder. Ligner pis. Så når jeg så får pump på, så ligner jeg for mit helt andet menneske, ikke? Men altså sådan helt lavpraktisk, så synes jeg faktisk, det er gået rigtig godt. Nu sidder jeg lige her og kigger på thumbnails fra hele serien. Og det er gået forbi mega hurtigt. Altså vi afsnit 4, det var det med de panikater. Jeg synes lidt, det er skate. Hvad fanden var det, 5'eren var? Nå, det var puffen, faktisk, det rigtigt. 3'eren, det var en off-dag. Og afsnit 2, der spiste vi så på laboratoriet. Rigtigt. Afsnit 6, var til Sjul i Aalborg. Og så 7'eren. Det seneste, der kom op, og det der, hvor der er en af det, ikke? Så ja, man kan sige, at spiser alt det, jeg har lyst til, varierede mængder, og det fungerer rigtig godt for mig. Så nu går vi i gang med at kigge på, hvordan formen udvikler sig. Vi kigger sådan lidt bare på, først vi kigger på her, det er, hvordan min vægt har udviklet sig. Og I kommer med her, behind the scenes. Den første spike her, den er lidt lige meget. Det var inden jeg overhovedet gik i gang, men ellers har vi en vægt på 96, 94 her, og vi har 94 kilo, 93,5, 92,8. 91,8 her, og så spike den op til 3,4 her, og så ligner den så ud igen ugen efter. Man kan sige, kunne I ikke bare gå ind og se klippene ind på YouTube? Og jo, kunne I sagtens, men nu er der public service. Jeg har været inde på vores YouTube her. Det var da vi startede. 96 kilo, jo. Og hvad lige er med? Ja, kører bare. Alt i alt en OK form, så i betragtning af, at jeg lige har startet. Så ser vi, hvad der skete på min uge her. Så vi så gået ind i lidt analys herinde på værelset her. Men ikke desto mindre kan man godt se. Følg med. Gå stille og roligt fremad, ikke? Så har vi uge 3 her. Det var de formopdateringsspillere, jeg fik sendt ind. Her. Og efter uge 2, må det være, ja. Går vi op til uge 3, afstykning på uge 3 her. Og der begynder vi at kan se en forskel fra uge 1 her. Her har vi uge 1. Her har vi uge 3. Jeg markerer ikke på maven. Mere runding på herude. Så der begynder, her begynder at tage mig lidt mere. Flot. Hvordan ryggen har jo ændret sig på samme periode. Godt. Der er sket en del, ikke? Så har vi her. Nu begynder der at ske lidt mere. Nu går der nok zoomet meget ind. Stor fin ryg. Og det er så den 11. april, vi er på nu. Afsnit 6, så det er uge 5, vi er i gang med her. Bum, op dertil. Begynder at komme mere markering her. Rillerne begynder at blive, så fugerne bliver dybere. Rillerne bliver dybere her. Knap så meget fedt, knap så meget bildæk her. Så nu begynder der at ske det med. Tallene bliver generelt mindre her. Der kommer mere markering her omkring blik, så lats bliver også mere markeret her. Ryggen her. Ryggen er med. Ja, det spiller. Og så er der den seneste video, vi havde her. Jeg begynder at blive meget mere markeret. Selv når vinter med markering her. Så alt i alt holder jeg godt på massen og smider noget fedt, så det er sådan set det, det skal være. Bum. Meget med markering her nede omkring lats og rektor. I lats, vi sidder herude. I rektor, den sidder herinde i midten. Så har du Rubidius heroppe og trapez, der sidder her hele vejen. Og så har du Rubidius, der sidder under her. Så begynder der at ske noget, ikke? Så kan vi også sammenligne for uge 2 her. Det er uge 2, vi er på nu. Eller det er sådan set uge 1. Vi er i gang med. Så bliver last rate. Altså, jamen super, så prøver vi bare lige den. Rigtig double bicep her. Og godt se, at der sker meget, ikke? Der her kan man ikke se en skidemarkering her. Og her kan man se næsten alle muskler i ryggen. Unshared footage indtil videre, fordi den her video, den er ikke kommet ud endnu. Det er afsnit 8, som ikke er kommet ud endnu, men som kommer ud i morgen. Unseen footage. Så begynder der sgu at ske noget, ikke? På den, fra den uge, hvor vægten steg til 93,4, og så gik ned på 91,8 igen, der skete altså rigtig, rigtig meget. Jeg skal prøve at sammenligne de to. Bum. Vægten er identisk på de to klip her. Vi prøver at se overkroppen der. Meget mere væsket, altså det gik op. 91,8 her.
91-8, der er lidt anden pose, men altså udviklingen er ikke til at tage fejl af. Så man kan godt se, at der er to års udvikling, og man kan også godt se, at der er nok er røget en del fedt alligevel. Meget mere markering på her. Super. Yes, sir. Og der begynder at ske noget nu. Og det var så udviklingen over de sidste 8 uger med morgenform. Som I kan se fra uge 5 og 3 uger frem, der sker rigtig, rigtig meget. Så nu er det bare med at hænge i. Nu begynder det at blive sjovt jo. Jeg synes også selv, det begynder at være sjovere og hakke ned nu her. Så vi håber, at vægten den til cirka 91 i morgen, så vi kan samle en præ-konkurrencediæt og nuværende form. Der var ikke så meget andet for, end at sige, at vi kører på i morgen tidligt med vægtupdate og formupdate. Og så kommer der en lille kommentar på det hele, og så runder vi afsnit 9 her af. Og så håber jeg, at jeg synes, det var et fedt at se med. Fjæs og sådan noget. Nå, fuck, man, jeg under 50 kilo nu. Hola igen, vi kom på kontor, og Kim sidder bag kameraet den her gang. Vi er kommet på kontoret, og det er pis godt. Vægten den tager 89,5. Jeg har smidt 2,3 kilo yderligere fra sidste uge. Så min teori omkring, at jeg vandt væske, jeg ikke havde sovet nok, og manglende søvns indflydelse på min vægt, den var sgu korrekt, vil jeg nok våge påstå. Jeg sænkede kalorierne 100 fra sidste uge, simpelthen for lige at sikre, at der skete noget. Det var ikke meningen, der skulle smides 2 plus kilo. Men så gik det sket, og det er positivt, at jeg kunne se, at mine billeder blev bedre, selvom vægten den så steg, så det er et tegn på væske. Ikke? Vi har jo kigget på min progress fra uge 1 til frem til uge 7. Så nu har vi sådan set baseline for afslutningen på uge 8 også. Så lad os lige se her. Totalt har jeg smidt 6,5 kilo. Det er jo relativt fornuftigt, jeg er stadigvæk inden for det der kilo til et halv om ugen. Vægten skal ikke smide sindssygt meget mere for nu af. Så måske kommer jeg til at ligge op på 3.000 kalorier igen. Jeg håber på, at vægten måske stadig falder en lille smule. Men det skal som sagt falde ret stille og roligt herfra, fordi jeg skal også have mental energi til at kunne skrive speciale. Derudover så er jeg næsten der, hvor jeg gerne vil være rent vægtmæssigt. Jeg vil gerne ramme 87-ish, og jeg begynder også at blive rimelig fucking flad. Simpelthen fordi jeg ikke har så meget glykogen tilbage ud i min muskulatur. For nu af, hver gang jeg smider 100 gram, så ser det vildere ud. Der er fremskridt, der er tryk på, så nu skal vi egentlig bare fortsætte med at give den gas. Jeg kan stadigvæk trække. Altså, jeg trak 210 dødløft i sidste uge, og jeg tænker mig at gøre det samme i morgen, når der er mandag. Og jeg tænker mig at squat tungt, jeg har tænkt mig at følge med de her tunge øvelser. Måske jeg tænker mig at gå lidt mere over i isolerede maskinøvelser frem for tung frivægt, fordi der kan jeg fokusere mere på at træne muskler frem for at træne øvelser. Og så er skadespotentialet også en smule mindre over i de der maskiner. Jeg tænker, vi bare ses i næste afsnit af Mikkels Sommerhavn, og så må I have det rigtig dejligt.